Det var dumt. Det er fordi jeg trykker på duk for at ikke ramme siden. Når man trykker på duk, så stopper den lige i at hoppe på det der. Over og nederen. Nederen. Okay, nu ved jeg hvad skal jeg. Vi skal der, så skal vi derover. Så skal vi der. Så er noget det der først. Og så er der det der. Og så skal vi der. Så skal vi hele vejen hen. Så tilbage, og så lader vi med at trykke på duk. Der har vi ikke sat noget nu. Tilbage igen. Så skal vi fjerne kuben, sådan vi kan få noget op på den. Og så skal vi derover. Hjælp ikke. Der. Og så skal vi... Hvor er det der? Der hopper noget. Det skal ikke ned i vandet. Nej, det skal derop. Sådan. Og så skal vi sætte kuben på igen. Åh, det er irriterende, at jeg lige skulle trykke på duk. Og det var endelig kun anden gang, jeg døde. Jeg synes jeg også lige gik godt i forhold til døde. Den skal være der. Den er så fin. Yeah. Come on. In case you're interested, there's still some positions available for that bonus opportunity I mentioned earlier. Again, all you gotta do is let us disassemble you. We're not banging rocks together here. We know how to put a man back together. So, that's a complete reassembly. New vitals, spit shine on the old ones, plus we're scooping out tumors. Frankly, you ought to be paying us. Okay. Nyt logo igen. Ja. En donut. Det er donut logo. Okay. Det gør en sulten, der logo. Thank you. I can't believe I'm thanking these people. For staggering your way through Aperture Science's propulsion gel testing, you've made some real contributions to society for a change, and for that, humanity is grateful. If you had any belongings, please pick them up now. We don't want old newspapers and sticks cluttering up the building. For many of you, I realize $60 is an unprecedented windfall, so don't go spending it all on, I don't know, Carolyn, what do these people buy? Tattered hats? Beard dirt? Nej, du skal sige noget, fordi så glat, glat og søst. Når man kommer væk herfra. Nej. Elevator to surface. Kan vi ikke bare tage den og stikke af? Ellers gå derop. Det er sådan lidt, man sætter bare til for, at det er det eneste sted, man kan næsten. Og det er næsten altid. Rigtigt. For helvede. Jeg har slet ikke tjekket, hvad der var derovre. Jeg vil gerne tilbage nu. Det tør op ned. Jeg vil tjekke det. Jeg ved ikke. Det tæller ikke. Jeg faldt bare, og så gik den ikke. Det tæller ikke som død. Nej, jeg var derinde. Hvad er det? Jeg ville nødt til at snyde bare for at tjekke, hvad der er derinde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men jeg er nødt til at tjekke, hvad der er derinde. Ja. Kof console. Anvend. Sådan. Nu klip. Se, der er ikke meget ind. Det er ikke det, jeg vil sige, jeg bare sige lige her. Okay, ingen har set, at jeg brugte en nuklip. Se. Det. Der er ikke noget, der hedder cheat. Jeg skal bare undersøge. I videnskabens navn. En 11 portal gun, så... Jeg opfandt bare en nuklip gun. Jeg har aldrig så fundet ud af det.
Du er Caroline, eller Caroline, eller hvad fanden. Okay. Jeg ved ikke, om jeg vil have vandet tændt. Jeg vil i hvert fald gerne have blå, og den der. Kan jeg slukke den igen? Så skal jeg vel tænde den, fordi hvis jeg ikke kan slukke den igen, så er det meningen. Oh shit! Okay, nu er jeg ikke så sikker på, at jeg skal tænde vandet igen. Jeg gider da ikke gøre den der mig snydt. Man kan aldrig gøre det på den nemme måde. For fanden da. Det er sjovt, at her ude af banen, eller i fabriksområdet, der er der nogen væg, man kan lave portaler på. Altså hvis man lærte det, brugte portalen til at gøre arbejdet med nemmere. Det er også vildt, at vi har lidt over det hele, som man måske kunne komme på. Okay, det der skal man bruge, er at man skal gøre det. Når vand, det gør, at man kan lave portaler på det, så det er ikke rigtig vand. Eller ikke. Keep out. Ja, som om. Jeg skal op dernede, så deroppe, ja. Det ser meget logisk ud. Ja. Så. Og så er det super okay, det kræver timing. Så. Nej, pis. Okay, der er god tid til at klare det. Og løbe ned. Se, tak. Hvor lang tid for den ligger ned. Kører det to gange. My new boss is a robot. Good for him. All right, back to thinking. Det får meget ud af. Men bare godt. Så. Nej. Lig. Shit. Jeg hænger sgu ned af her. Ja, jeg hænger ned af. Nej, gør jeg ikke. Der hænger jeg ned af. Nå, det er fordi det er skjult. Nå. Okay. Portalen skal stå anderledes, hvad fanden. Der er noget. Det ser simpelthen mere sikkert ud. Ja. Og så hvis jeg stiller igen, så jeg ikke falder ned. Eller bare går der ned. Så kan jeg sætte den. Sådan en bitte der aldrig er værd. Hvad står der? Så kan jeg gå. Der er den. Der kan man blot gå. Skal vi? Altså vi bliver ved med at gå ned af og ned af og ned af, og så går elevatoren op af. Så når vi går op af og op af og op af, så går elevatoren ned af, vil vi ikke op til overfladen, ligesom. Pump station, ja. Jamen så går vi den her vej. Er den dernede? Jeg tvivler. Har vi været der? Sikkert ikke. Åh, hvorfor så jeg ikke det? Det var det ikke lige deroppe vi startede. Åh, det er fanden. Den er så åben da. Ja, der er vi kommet fra. Sig, der er vi kommet fra. Jeg føler, vi har været her før. Vi var i hvert fald ovenpå. Det var der, vi kom fra. Okay, hvad kan jeg her, som jeg ikke kunne ovenpå?
lave to portaler. Gamma pumps. Okay. Jeg synes ikke, jeg har set noget dør før. Inden der stod den skrift ned i skriften. Vi går frem i årstallet. Har lagt mærke til. Der er en Sino. Kan jeg komme op i? Nej, jeg kan ikke komme op igen. Enten derovre. Så skal jeg sætte portal her, og så skal jeg gå deroppe igen. Hvor fanden det giver mig hen? De bortfører mig. Politi, ikke? Ram. Jeg kan ikke komme deroppe. Okay, nu tager vi den helt fra start. Der må være helt eller andet mærkeligt sted. Der var sådan skævt noget, det betyder, at man skal hoppe ned i noget, men jeg kan ikke se en flade, ligesom man kan hoppe ned i, så man ikke får fart. Ja, vi skal helt sikkert noget af det der hvide noget med herinde, så vi kan lægge noget der eller sådan noget. Så hvis nu kommer derhen igen, så vi kommer op på toppen. Derovre. Hvis vi tager... der kommer ikke mere af det her hvide noget. Spawn vil ligesom hvis jeg... Selvfølgelig. Smart. Welcome to the enrichment center. Since making test participation mandatory for all employees, the quality of our test subjects has risen dramatically. Employee retention, however, has not. As a result, you may have heard we're going to phase out human testing. There's still a few things left to wrap up, though. The bean counters told me we literally could not afford to buy $7 worth of moon rocks, much less 70 million. Bought them anyway. Ground them up, mixed them into a gel. And guess what? Ground up moon rocks are pure poison. I am deathly ill. Still, it turns out they're a great portal conductor. So now, we're gonna see if jumping in and out of these new portals can somehow leach the lunar poison out of a man's bloodstream. When life gives you lemons, make lemonade. Let's all stay positive and do some science. That said, I would really appreciate it if you could test as fast as possible. Carolyn, please bring me more pain pills. Den knap. Jeg kan godt lide knapper. Jo, den gjorde ikke særlig meget. Jeg forventede, den sprang hele stedet i luften.